Hej guys, og velkommen til. I dag tænkte jeg ville lave sådan en strikketur, hvordan jeg organiserer alle mine strikkeredskaber, garn, projekter, det hele. Fordi jeg har set et par af de her videoer, og jeg kan virkelig godt lide dem. Det er måske også fordi, jeg selv elsker at organisere og have små kasser til ting, og jeg ved ikke hvad, men jeg synes ikke, der er lavet så mange af dem. Og jeg synes, de er så hyggelige, så nu tænkte jeg, at jeg vil lave min egen. Jeg vil sige, størstedelen af min organisering er jeg rigtig glad for. Og så er der nogle ting, der godt kunne forbedres. Men det kommer vi til undervejs. Som I nok kan se, så har jeg ikke det største værelse. Jeg bor i en 2-værelses lejlighed med min bedste ven. Og det vil sige, at vi har et værelse hver at gøre godt med. Så jeg skulle ligesom på en eller anden måde finde en måde, jeg kunne have alle mine ting. Og jeg har rigtig mange ting på et sted. Så det betyder, at jeg skulle være lidt kreativ, finde nogle måder, hvor at det kunne være organiseret, og det kunne være overskueligt, og noget, jeg sådan nemt kunne komme til og fra. Samtidig har jeg også nogle hobbyer, der fylder en del. Altså strik, for mig i hvert fald, fylder meget. Og så kan I måske lige ane det her. Jeg har også mange bøger. Det fylder også en del. Så jeg synes, jeg har fundet nogle gode måder at organisere det på, men ja. Jeg tænker egentlig bare, vi skal i gang. Okay, jeg har garn og strikketing 3 forskellige steder. Det første er i de her 2 skuffer her under min seng. Så har jeg i det her skab her ved mine bøger. Og sidst men ikke mindst har jeg herover i hjørnet bag mit fjernsyn. Så det er en lille smule skjult, men ikke helt. Jeg tænker, jeg vil starte med at vise jer, hvad jeg har i de her 2 skuffer her. Okay, lad os åbne den første skuffe her. Det ser sådan her ud, og det er ligesom alle mine redskaber, jeg kunne få brug for. Så herover der har jeg alle mine strikkepinde, som enten er strømpepinde, som jeg er ret stor fan af. Så har jeg nogle ikke udskiftelige rundpinde. Jeg har dem, jeg bedst kan lide, har jeg øverst, og så nede under, hvis man kan fornemme det, har jeg en masse sådan nogle lidt billigere nogle, som jeg ikke er så stor fan af, men der er nogle størrelser, jeg ikke har ellers. Og så har jeg også nogle ekstra wires og sådan noget til min udskiftelige rundpinde. Her der har jeg alle dem her, det er igen ikke udskiftelige rundpinde, som jeg har fået af min farmor. For hun strikkede meget, da hun var yngre, men gør det ikke længere, så dem har jeg fået. Og så har jeg det her, som er nogle Seanet helt små udskiftelige rundpinde, som man kan bruge til ærmer og sådan noget. Men jeg er egentlig ikke så stor fan af at bruge dem. Ikke så meget på grund af pindene, men mere fordi, at de er lidt, jeg synes, de er svære at holde på. Så dem bruger jeg ikke så tit, så bruger jeg bare strømpepinden. Og inde bagved her, hvis man kan fornemme det, der har jeg en masse af sådan nogle, hvad kalder man det overhovedet? Sådan traditionelle strikkepinde, jeg også har fået af min farmor. Dem bruger jeg ikke rigtig, men de er hyggelige at have. Og så det grønne der, det er min garnvinde, jeg har lige det. Så har jeg også sådan en lille til at måle strikkeprøver fra Yarn Junkies. Så hvis vi går videre her, der har jeg sådan 2 lag af de her små kasser. Og i den første her, der har jeg min sådan go-to, hver gang jeg strikker et projekt. Så der er et målebånd, nogle sakse, jeg har til at måle pinden. Og så har jeg lige ryddet op i alt det her. Det skal måske også lige siges. Det plejer ikke at være så organiseret. Det bliver hurtigt rodet, når jeg finder et eller andet nyt projekt, og så skal vi bare i gang, og så bliver det rodet med det samme. Men jeg har lige ryddet op i det, for normalt ligger det bare i sådan en bunke, blandet alt sammen. Men jeg har en masse markører, så nu har jeg samlet alle mine sådan store markører på denne her. Så har vi mine små markører, som er dem, jeg bruger mest. Så har vi alle mine sådan lidt finere markører samlet her. Så har vi lidt sådan maskestopper og lidt forskelligt, nogle nåle. Og så har jeg også samlet alle de her til, når man skifter sine udskiftelige pinde, fordi jeg kan aldrig finde dem, så nu er de samlet på et sted. I den næste kasse her, der har jeg nogle ekstra målebånd og min nåle, resten af min nåle liggende nedunder, og noget uldvask, og så nogle sådan maskeholdere. Og i den bagerste her, der har jeg en masse knapper i denne her lille en.
har sådan en uldkam, og så en masse mærker, jeg har fået med, når jeg har købt ting. Nede under den første her, der har jeg alle mine hæklepinde. Jeg hækler ikke super meget. Nogle gange gør jeg, men jeg startede faktisk med at hækle, før jeg strikkede. Så dem har vi der. Under den næste, der har jeg lidt blandet. Jeg har de her, hedder det T-nåle til når man blokker. Så har jeg sådan nogle her til når man syr. Så har jeg noget elastik til sådan halsrib og sådan noget, når jeg har lavet sweater. Og så noget sytråd til når jeg syr knapper i, eller hvad det nu end er. Og nede bag den bagerste her, der har jeg lidt blandet ting. Jeg har sådan nogle træperler, jeg brugte, da jeg strikkede nogle græskar. Og så har jeg nogle hårelastikker, fordi jeg gerne vil lave noget scrunchies og sådan noget. Og så sådan nogle her øjne til når man strikker bamser eller hækler eller whatever. Jeg skal måske også lige sige, at alle de her grå små nogle, dem har jeg købt i Kvickly, tror jeg. Og det her, det er sådan en gammel hey-kasse. Hvis vi går videre, så har jeg noget stående langs her. Her der har jeg nogle lindåse fra Petitnet. Jeg havde købt til nogle forskellige opskrifter. Jeg ved så ikke, om de skal længere, de opskrifter, men nu har vi dem da. Og samtidig har jeg også lidt forskelligt til sådan nogle puder fra Petitnet. Og jeg tror faktisk også, der er sådan en her til en... jeg kan ikke engang huske, hvad den taske hedder. French Market Bag, det er det, den hedder. Så har jeg denne her, det er Textile Fabric Stiffener. Jeg tænkte, for jeg har strikket nogle sutsko og sådan noget, så tænkte jeg, man kunne tage den lidt nedunder. Jeg har ikke prøvet det endnu, men vi har den. Her har vi min, hvad hedder det, sådan strikkepinde etui, jeg selv har syet. Det er ikke helt perfekt, og jeg kunne godt tænke mig at lave et nyt et, men det fungerer so far. Jeg tør ikke rulle den sammen, fordi så falder alle pindene ud, men I kan lige se. Det ser sådan her ud nede i, og det er egentlig mest fordi nogle af de her for løse, så de ryger rundt og falder ud, når man bevæger den. Men det jeg har hernede er alle mine udskiftelige pinde, dem der ikke er i brug i hvert fald, og de er alle sammen fra Drops. Det er dem jeg købte lige da jeg startede med at strikke, og jeg elsker dem. Og jeg skifter faktisk meget mellem træpinden og metalpinden. Det er lidt forskelligt, alt efter hvilke garn jeg strikker med. Og så har jeg de strømpepinde størrelser, jeg bruger mest, når jeg strikker. Nedenunder det har jeg min blocking modder, som jeg bruger hver gang jeg blokker noget, jeg har strikket. Og så har jeg dem her til, når jeg har strikket strømper. Og inde bag det her, jeg tror ikke engang man kan se det, der har jeg noget stoflæggende til, når jeg har selv skulle prøve at sy noget. Og så mere af sådan nogle blocking nåle, sådan nogle større nogle. Så det var egentlig hele den skuffe. Nu tænker jeg, at vi går nedenunder. Det her, det er lidt af en rodeskuffe. Det er alle mine sådan garnrester og ender og ting som det. Ja, der er bare en masse, nogle af dem er hele nøgler og sådan noget, men jeg har alt muligt blandet, som jeg bare ikke lige vidste, hvor jeg ellers skulle lægge. Så der er en masse gode sager hernede. Og så har jeg også mit krydsnøgleapparat, fordi det kunne ikke være i skuffen ovenover. Det fylder simpelthen for meget. Så har jeg sådan en her lille taske, hvor at jeg har alle mine strikkeprøver, jeg har lavet igennem tiden. Og jeg har lavet flere, end jeg har lavet projekter, men ja, det er bare sådan, det er. Og så har jeg den her lille papæske, hvor jeg har nogle karklud, jeg engang prøvede at strikke, og en lille pose til at opbevare ting i. Og så strikkede jeg faktisk også på et tidspunkt nogle baby-børneting, eller det gør jeg løbende. Ikke fordi jeg er gravid, eller jeg kender nogen, der har børn eller noget, men jeg synes bare, det er lidt hyggeligt, og det er hurtige projekter, hvor man kan bruge nogle af de her rester. Og så hvis man nu, jeg har været til en barnedåb for eksempel, hvor jeg så havde noget liggende, så kunne jeg give en lille gave der. Men ja, der er egentlig ikke så meget mere at sige om den her skuffe, så jeg tænker bare, at vi går videre. Nu er vi henne ved skabet her under min bogreol, så der går vi ind nu. Det ser sådan her ud. Så øverst her har jeg de fleste af mine strikkebøger.
sådan både med opskrifter og teknikker. Så har jeg denne her, hvor jeg skriver alle de projekter ned, jeg gerne vil lave, og hvad jeg har i gang i. Og sådan lidt en dagbog over strikkeprojekter. Og så alle de her, det er forskellige blade. Min farmor, hun giver mig, hun læser meget sådan billedblade og sådan noget. Og så når der er strikkeopskrifter, så giver hun dem til mig. Og så har jeg forresten også over min seng her, har jeg sådan en hylde, hvor jeg også har 2 strikkebøger til at stå. Nå, i denne her, der har jeg egentlig bare nogle løse opskrifter. Jeg ikke lige vidste, hvad jeg skulle gøre af. Og resten af det her er så igangværende projekter. Eller det vil sige, at jeg har flere projekter, end hvad der lige er her. Men det her, det er ligesom dem, jeg gerne vil arbejde på, og som fylder noget mere, og som er lidt mere excited over. Kasserne er igen fra Kvickly. De er ikke super gode. De bliver ved med sådan at skille sig ad i dem her, men det er, hvad det er. Det fungerer. Så i den første kan I jo nok se, det er min Nordic Mix Sweater. Så der har jeg whippen til at lægge, og så nedenunder har jeg alle de garnnøgler, jeg har tilbage og skal bruge til projektet, og opskriften. Normalt køber jeg opskriften online, men lige den her købte jeg som et strikkekit, så der var den med fysisk, og det fungerer også godt med alle de diagrammer, når man skal sidde og strege over, hvad man har lavet. På den næste hylde, der har jeg min Dagmar Zipper Sweater. Igen, alt det garn, jeg skal bruge nedenunder. Denne her er jeg lidt i tvivl om, men det kommer I til at se i en af de andre afsnit. Så har jeg min Blouse No. 1 Light, som jeg strikker i mohair. Igen, bare det samme, alt garnet, projektet. Nederst har jeg min Cardigan number 9. Nu bliver jeg i tvivl. Men den er i hvert fald der for My Favorite Things Knitwear. Og så har jeg 2 projekter i denne her. Jeg har min Elizabeth Blouse, og kan man fornemme den herinde, min Easy Cable Sweater fra Easy as Knit. Det var egentlig det skab, og det skifter jo ofte med, hvad jeg lige har liggende herinde. Men det er i hvert fald sådan, det ser ud lige nu. Sidst, men ikke mindst, har vi hjørnet herover. Men jeg tænker lige at flytte fjernsynet, så I kan se, hvordan det rigtig ser ud. Okay, det har vi her, og den kurv der, det er lidt, I ved, hvordan man alle sammen har et skab eller en skuffe eller noget, hvor man bare propper ting i. Og det er det for mig. Men vi prøver langsomt at komme igennem det og tage det over i skabet og prøver at få styr på det. Men det er en proces, som vi arbejder på. Men i hvert fald, overordnet set, så har jeg lidt blandet ting ned i den der, for jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg skal gøre det. Det er lidt en forlængelse af kurven. Så har jeg min Petit Knit projekttaske, den er tom lige nu. Det er mest, hvis jeg skal nogle steder hen eller noget, så tager jeg det ned i den. Og så har jeg alle de her kasser med resten af mit garn. Og den her kasse øverst med et hemmeligt projekt til en. Men ja, jeg ved egentlig ikke. Jeg kan ikke rigtig vise jer, hvad der er i dem her. Jeg tager den ikke ud. Men der er nogle forskellige projekter. Jeg har også vist i det første afsnit af strikkepodcasten. Og lidt løs garn og hvad ved jeg. Altså det er bare en rodebunke. Selve kurven, den er fra... jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg fik den af min farmor, da vi var på Bornholm sammen. Og jeg synes, de er så flotte, de her kurve. Så den tænkte jeg, den er da oplagt, jeg skal have til strikketøj. Det var så ikke meningen, det skulle se sådan her ud, men igen, det er en proces. Det kommer til at se godt ud på et tidspunkt. Over i kasserne her, der har jeg prøvet at fordele det sådan nogenlunde. Og jeg tænker, at jeg lige vil prøve at tage dem individuelt, bare lige at give et overblik over, hvad det er, jeg har. Okay, her har vi den første kasse, og jeg har prøvet at fordele det sådan, at det giver mening i mit hoved. Altså, det er organiseret nogenlunde efter samme garnkvalitet og størrelse og hvad ved jeg. Så vi har noget Mayflower First Class. Jeg skulle strikke en julesweater til Benja, men den er også i gang. Så har vi noget Sandnes Sunday, lidt forskellige farver. Så har vi Filcolana Arwetta, og så, jeg tror det her det er noget Unicorn Solid fra Hobby
hvis jeg ikke tager fejl. Ja, det er lidt det, der er i denne her. I den næste kasse har jeg noget Drops Alpaca Boucle og noget Drops R. Jeg har noget forskellige Nepal og noget Drops Alaska. Så ja, nogle uldkvaliteter og lidt andet sådan effekt. I den næste her, der er det primært bomuld, men jeg har også lige noget Drops Charisma. Og alt det her bomuld, det er egentlig, når jeg har tænkt sådan, ej, nu skal jeg hækle et tæppe med nogle granny squares. Og nogle gange er det blevet til noget, andre gange ikke. Men der er både Drops Paris, og så er der noget Drops Safran. Og det her safran har jeg faktisk hæklet nogle bøllehatte til både mig og mine 2 veninder, da vi var ude at rejse for et par år siden. Så de er super fine, men jeg har stadig en del rester tilbage og nogle forskellige farver, og der er flere lag her. Så jeg skal have fundet en måde, hvor jeg kan bruge alt det her bomuld på en eller anden måde, men indtil videre, så har vi det her. Den næste kasse her, den er lidt mere blandet. Vi har noget mohair, og så har vi noget, hvad er det her? Alpaca Brushed Silk, tror jeg det hedder, fra Drops. Noget baby merino, lidt flora. Der er også lige 2 Orwetta. Jeg kan aldrig sige det. Men ja, den er lidt blandet. I den næste her, der har vi Drops Daisy i nogle forskellige farver. Og Drops Lima. Igen også nogle forskellige farver. Og det er Lima, det var meget af det, jeg rigtig startede med at strikke i. Og jeg synes stadig, det er et super fint garn. Jeg tror, jeg begyndte at være lidt vildere med Drops Nepal. Men ja, og Drops Daisy elsker jeg også bare. Og i den sidste kasse her igen, der er det lidt blandet. Vi har noget Kit Couture, Highland Mini. Det er begge dem her. Vi har noget strømpegarn, jeg har købt i et supermarked. Og så har vi en masse sådan håndfarve fra forskellige ting. Jeg tror, de her faktisk alle dem her, det er fra Hobby eller Rito, jeg kan ikke huske det. Det er lang tid siden, jeg har købt det. Og denne her, det er sådan fra en ægte håndfarve, men jeg fik den for mange år siden, så jeg kan ikke engang huske, hvor det er fra, men den er så fin. Og så bare nogle enkelte strømpegarns ting igen. Altså meget af det her, der er sådan lidt, jeg skal lige finde ud af, hvad jeg bruger det til, for jeg gider ikke strikke så mange par strømper eller tørklæder, men ja, jeg skal være lidt kreativ, så det finder vi ud af på et tidspunkt. Nå guys, det var egentlig alt mit garn og projekter og værktøjer og det hele. Så jeg håber, at I kunne lide videoen. Jeg synes i hvert fald, det er hyggeligt sådan nogle her, så det er derfor, jeg lavede den jo. Men ja, og som I kan se, så har jeg forholdsvis meget garn i forhold til pladsen, jeg har. Og samtidig er der heller ikke rigtig nok til sådan en masse projekter. Selvfølgelig meget små projekter, men jeg kan bedst lide at strikke sweater, cardigans, trøjer, whatever. Så jeg skal være lidt kreativ og finde ud af, hvad jeg vil bruge det til. Måske prøve nogle forskellige resteopskrifter. Så ja, der er i hvert fald en masse ting at tage fat i, og en masse mulige projekter. Og jeg vil sige, måden det her det ser ud på, det kommer hurtigt til at blive rodet igen. Nu har jeg lige ryddet op, fordi jeg skulle vise jer det. Men det skal nok blive godt, tænker jeg. Og jeg prøver at holde ved. Og selvfølgelig er der hele tiden udskiftning i garn og projekter, jeg har gang i og sådan noget. Så det ser jo ikke altid ens ud. Men det var lige sådan, det så ud i dag. Men jeg håber i hvert fald, I nød at se med. Og så ses vi bare i min næste video.